vente på, før vi gik ud. What the fuck? Hvad så sammen? Mit navn er Jeppe, og velkommen til en vlog her til Gutterne Weekenden. Der er en, der går ind, kan jeg mærke. Hallo? Der er blevet låst nu. Hallo? Imens der lige er låst, kan vi lige snakke om, hvor fucking mange bumser jeg lige har fået. De har bare låst mig ind, mand. Hallo? Fuck idioter, mand. Godmorgen, mand. Hvad så, mand? Godmorgen. Hvad er der galt med den her fucking juice? Hvorfor er den eneste, der ikke har tøj på? Jeg forstår det simpelthen ikke. Nej, kan jeg vide hvorfor? Se mig her, Benjamin, jeg har en god krop! Åh, you touch my tralala. Det er faktisk det dyreste sommerhus, vi nogensinde har lejet, det her. Det har kostet lidt over 9.000 kroner for 3 overnatninger. Siger du? Spiller Among Us, jeg skal lige, vi skal... Benja er død, Torbjørn, hvor har du fundet om hende? Apropos Among Us, så spiller vi Among Us i går, alle sammen. Første gang. Vi blev lidt uvenner. Det gjorde vi. Ja, det gør man. Hvad er det, jeg skal gøre så? Jeg skal resten af sige, det er ikke mig. Oh shit! Oh shit! Så er der også pivhamrende koldt. Det er verdens mindste radiator, den der varmer ikke en skid. Den varmer dig. Hvor er det også fucking koldt, så du kan ikke kommer fuck med Kian. Ikke kommer fuck med Kian. Gilly eller hvad? Gilly hedder Kian. Gør det? Nej, ikke kig, du må ikke kigge. Du må ikke kigge. Fuck, der ligger meget alkohol. Du må ikke kigge. Der ligger meget alkohol. Du må ikke kigge. Der er jo et bakkamera lige der, ikke også? Ja. Prøv lige at stoppe bilen og så gå ud og så vise røv til kameraet. Manden gør det bare, han stiller ikke nogen spørgsmålstegn. Vent lidt. Fuck, hvor skal du flirte, mand? Jeg tror, at du viser din i 2-3 af mine videoer eller sådan noget. Jeg lover, jeg sortner det hele. Okay. Ny i det her vloggame, vel? Altså, vi skal lige have vinklerne med, ikke også? Vinklerne. Vil du have den her vinkler også? Ja, kom. Jeg slår dig. Åh, ja, så er det det. Nej, det er faktisk så lille. I just wanna win. Aldrig gå ned på måneder. Så er der mikroen. Det her, det er simpelthen den mikroen, der skal ofre sig. Det er den, der skal lave livet for det, vi skal lave i dag. Vi går udenfor nu, og så putter vi nogle nøjere ting i mikroen. Lad os da starte med det, som alle har ventet på. Stanionen. Ja tak, mand. Yes, hvor er det fedt, mand. Hvor er det fedt. You beat det nytårsaften. Ja, grunden til, at vi gør det her, det er ligesom for at vise jer, hvad I ikke skal putte ind i mikroen. Fordi det kan være rimelig farligt. Vi skal ikke gøre det her derhjemme. Okay, boys. Vi er klar? Vi er klar. 3, 2, 1, tænd. Ej, jeg vil ikke så tæt på. Hvad sker der? Hej. Det er så sindssygt. Det så vildt ud. Lad os lige se det igen, mand. En gang til. Ej, jeg har nøjer på. En gang til. Sluk den! Jeg tør sgu ikke gå derhen! Sluk den! Du står lige ved siden af! Jeg tør sgu ikke, det eksploderer, mand! Jeg er så eksploderende, der siger! Dejligt! Af sikkerhedsmæssige årsager, så har vi selvfølgelig sørget for at kunne slukke den. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Jeg har aldrig brugt den, men... En brandslukker. En brandslukker. Så den står her, hvis der skulle ske et eller andet. Du er den største tøse, jeg. Vi skal videre til den fedeste ting af dem alle. Og det er nemlig æg! Det er æg for sjov mere. Til dem, der ikke ved det, så burde de her æg, de burde springe i luften, når man putter dem derind. Kom nu, mand. Så. Fedt. Sådan det. Ja. Så, nu venter vi bare. Det var det første. Det skal vi lige have en til. Det ryger bare for sindssygt. Ej. What? Det var sygt. Hvad skete der lige, mand? Der har været knald på. Jeg har set nogle gange det der med et strusæg, ikke også? Det var næsten det samme. Kig på det der, hvor det der helt små. Den sprang lågen op, jo. Ja, det var den. Det var altså et lovende eksperiment. Så nu ved I simpelthen, hvad der sker, hvis vi putter staniol og æg derind. Der skete ikke så meget, men så eksploderede den. Jeg svarer, Mads han mikro-owner de her jokes. Ja. Så døden er det ikke også godt. Vi kører videre med vloggen. Klokken er 5. Og vi har kun fået optaget én video, og den har vi i gang med at optage. Ja, vi er i gang med at optage, hvad er der i boksen, part 3. Og vi er på hold sammen. Vi er på hold sammen også, jo. Ja. Kom nu! Vi har sådan en boksen her, så kommer der noget ulækker drikkelse her, som mig lige skal smage på. Så det bliver super klamt. Det er fuldstændig rigtigt! Nu har vi simpelthen første video i hus. Let's go. Yeah. Første video, så mangler vi 11. Vi mangler 11 videoer, faktisk. En 9 ud af 10'er. 9 ud af 10, okay. Der kan man sige, det er jo også vinderretten på den paste video, så hvis du ikke har set den, så link i beskrivelsen, ikke? Ja, baby kan ikke vende sig rundt. Er din kæreste gravid? Nej, Risses kæreste. Drøjer, mand! Risses kæreste er gravid. Tillykke, drøjer! Drøjer, nej, jeg bærer barn, jeg bærer barn. Vent lige, min kæreste er ikke gravid. Okay! Der er ikke mere strøm på kameraet. Jeg må lige snakke. Der er ikke mere strøm på kameraet. Det er om 3, 2... Min kæreste heller ikke gravid. Madsen sad og tjekkede Brisse ud, og Brisses kæreste Dorte, hun skal føde om 6 dage. Tillykke til Brisse, og tillykke til Dorte. Mads, du smasker fucking meget. Tak. Der går lige rygtet på, at man faktisk godt kan stå oven på en ballon, eller 2 balloner, uden at de faktisk springer. Så det skal vi prøve at teste i dag. Så kører. Du kan ikke sådan der. Åh, det var tæt på. Oscar kunne ikke. Ja, Elises taktik her, det er at sidde på en stol, så trykket bliver lige lidt fordelt ud over hele ballonen. Shit! Ja. Ej! Se, han gjorde det! Kom du op! Ej! Kom så, Benji! Vent, jeg holder stadig på jer. Ja, han gjorde det! Det vil sige, at nogen af os kunne altså gøre det her. Jeg klarer den fandme ikke overhovedet, faktisk. Klokken den er 8 om aftenen, og vi er altså, vi skal op og have en god træning nu. Og der kommer I selvfølgelig med, så lad os gå op og få en god træning. Hello, sister. That's a bet, right? Ay, coming down like precipitation. I ain't never met a... Den her træning der, den var fuldstændig sindssyg. Jeg har også fundet en ting. Jeg er nok den dårligste imposter i hele verden. Hold kæft, det var jeg ringe. Jeg bliver bustet hver eneste gang. Det kan du godt hjælpe mig selv. Jeg kan legit ikke. Og husk nu, vi gutter, vi altså er på Gonzo-platformen. Der er altså 4 behind-the-scenes videoer, som er fuldstændig gratis at se. Så hvis du bare klikker ned på linket i beskrivelsen, så kan du signe dig op og se de her videoer helt gratis. Ellers så koster det altså 29 kroner for at se de her main-videoer her. Og sidst men ikke mindst, lamaer er dejlige.